har vi Medina. Jeg har hørt, at hun skal være rimelig blank, men det er jo bare medierne, der er gode til at gøre en dum. Hej. Flotte stænger. Tak skal du have. Har du nogle favoritter, ja? Jamen, jeg ved ikke rigtig noget om programmet i dag. Vi giver hende lige en chance til. Du ved ikke, du har ikke nogen, der er nomineret, som du virkelig hæpper på? Jeg ved ikke noget om noget, seriøst. Ingenting? Jeg er enormt uforberedt. Men jeg glæder mig rigtig meget til at se det, og egentlig er det meget fedt ikke at vide så meget om det, fordi så kan jeg nyde det lidt mere og bare se, hvad der sker. Godt reddet, Medina. Du må have en god aften så. Tak.